I dag, der skal jeg ud og løbe en lille tur. Ikke særlig langt, og det er bare helt stille og roligt tempo. Men jeg skal skynde mig lidt, fordi klokken er 3:15, og vi er jo i start januar måned, så jeg tror officielt, så går solen ned klokken 4. Så om et kvarter. Og jeg har købt en ny jakke fra Newline. Hidtil så har jeg løbet bare i vest, og så trøje. Men det synes jeg altså blevet lige lovligt koldt, så nu har jeg købt den her jakke. Men jeg vil skynde mig ud nu, inden det bliver mørkt. Så på med tøjet. Alligevel begyndt at sne lidt, rammer øjnene. Man bliver nødt til at knibe øjnene lidt sammen for at kunne løbe. Men også meget hyggeligt. Også lidt koldt. Jeg så kunne se, at det bliver mørkere og mørkere, så jeg har taget skovdelen først. Man kan enten tage den som den første del, eller den sidste del. Sagskoven hedder den her del, mener jeg. Og det har jeg så valgt at tage som den første del på den her lille runde, jeg er på omkring 10 km. Så når jeg skal hjem, så er det ikke i et mørkt skovområde i det veste. Men jeg håber, at jeg kan komme hjem, inden det bliver mørkt. Så er det oppe af turens eneste reelle bakke her. Jeg ved ikke, om man kan se det, men og så op mod her, op mod sådan en lille bro, der er heroppe på toppen. Og jeg kan huske i sommers, da jeg trænede op til Ironman i København. Det var jo min tredje Ironman, jeg trænede op til, så jeg kendte også udmærket ruten i København. Så jeg var ude og løbe de lange ture. Så var det tit, at jeg på den sidste del af løbeturen skulle over den her bakke. Og hver gang jeg kom hertil, så prøvede jeg sådan lidt at visualisere. Det her, det var den samme bakke som Gefjern springer vandet. Det minder måske en lille smule om, kan jeg sige. Og den, som har lavet Ironman i København, ved nok godt, hvad jeg snakker om. Gefjern springer jeg ned, og den bakke, der er, den er egentlig ikke så lang. Jeg tror måske maks den er 100 meter. Men der føles vildt stejl, og du skal op over den nogle gange alligevel i løbet af det afsluttende maraton. Og du bliver jo bare trættere og trættere for hver gang, og der er også mange, der bare vælger at gå op ad den. Så det er altså en, man med fordel lige kan have i baghovedet, når man træner. Altså, meget af København og så videre er jo pandekage flat. Men husk også lige at få trænet lidt af det her med nogle bakker undervejs, hvis dit race også indeholder nogle bakker. Også når det ikke er så lange bakker, så kan det altså virkelig gå ud, hvis du ikke har trænet det. Jeg havde trænet det. Jeg ved ikke, om det var noget, jeg bilder mig ind, men jeg føler faktisk, at det havde hjulpet, at jeg havde fået lidt bakker undervejs som en del af min løbetræning. Så det kan anbefales. Jeg kommer ud til vandet her. Det er altså lidt sjovere at løbe her, når det er en sommerdag, og ikke sådan en kold og grå januardag, hvor det til på er mørkt. Nu er der cirka 4 km til hjemme, og det er ved at være rimelig mørkt. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Ja. Jeg er da glad for, at der ikke er en time tilbage, men nok snart 20-25 minutter eller sådan noget, så jeg ikke skal løbe ud på fælden.
bælragende mørke. Og jeg tror lige, jeg når hjem, inden det bliver helt mørkt. Lige nu er jeg virkelig glad for, at jeg startede med skovdelen, fordi det var ikke længe, før det er komplet mørkt. Men jeg kan stadig se, hvis der er store huller eller lignende, men det var ikke længe før det er helt mørkt, og det havde ikke været særlig fedt at løbe ude i sådan en skovområde lige nu, vil jeg sige. Så nu er det bare det sidste stykke. Jeg kommer ud på den sidste sti om lidt, sidste 1,5 kilometer cirka, og så er jeg hjemme, så... Og det er fedt. Så er det hjemme, og så er det weekend om lidt, jo. Det er fredag i dag. Altså, det er svært at se på den iPhone, men det er næsten helt mørkt nu. Faktisk utroligt så godt iPhone er til at filme i mørke, vil jeg sige. Fordi det er så rimelig mørkt. Det var 10 km, stille og roligt. Du kan se tempo og så videre på Strava. Ja. Det var også første tur i min nye løbejakke, og det var også en tur, hvor jeg lige nåede hjem, inden det blev helt bælragende mørkt, selvom at 10 km, og løbejakken var fin. Jeg vil sige, det var sådan, til prisen er den god, omkring 300 kroner, så er det meget fint. Den fordel er, at den er billig, den er sådan nogenlunde vintage, og så har den rimelig godt fedt sådan på ærmerne, det er lidt svært at se. Til gengæld så der mangler sådan en strap hernede, hvor man kan justere i forhold til, hvor stram den skal være. Sådan lidt omkring livet. Og så kan man godt mærke, at det måske ikke er det bedste materiale. Det er meget tyndt. Og ikke særlig sådan elastisk i det. Men til prisen rigtig fint. Så nu er jeg smidt op, er glad og holde weekend. Vi ses næste video.